er derude. En af sidegevinsterne ved at have høns, altså udover at få æg og kød og mange timers selskab og underholdning, det er masser af gødning. Og hønsegødning, det er noget med noget kraft i. Der er masser af kvælstof i, så det er rigtig godt til planter, som har brug for meget kvælstof og som er i vækst. Og jeg bruger det her hønsegødning her til chiliplanterne i drivhuset, og så er det også velegnet til en for eksempel grønkål, som også kræver rigtig meget kvælstof. Det anbefales med sådan noget hønsemøg, at man faktisk samler det sammen med en masse komposterbart haveaffald, og så simpelthen lader det indgå i komposten, og så sker der sådan en varme kompostering. Og den er med til at slå eksempelvis skadelige tarmbakterier ihjel. Så det er rigtig godt at komme i sin kompost, og det sætter virkelig gang i det. Og så er det jo tit sådan noget hønsemøg, det kan jo være blandet med noget strøelse eller noget savsmuld eller sådan noget. Så det er en rigtig god kombination. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har samlet noget sammen inden fra hønsehuset af. Så det har stået her lidt i en spand. Og så hælder jeg vand på, og så lader jeg det stå i en uges tid, hvor det lige får lov til at blive opløst, og det lige får lov til at gasse lidt af. Og så får jeg sådan noget, der minder om sådan noget her. Sådan en gang hønsegylde nærmest. Det er simpelthen møgen, der bare blev opløst i vandet her. Det jeg så gør med den her portion her, det er stadig ikke noget kraft. Noget det er, at jeg bruger sådan en yoghurtspand, og der kan være cirka en liter i. Og det kommer jeg op i en vandkande, og så fylder jeg op med almindelig havevand, eller hvad hedder det, almindelig vandværksvand. Man kan jo selvfølgelig også bruge regnvand og sådan noget. Så har jeg sådan en blanding, sådan cirka 1-10. Man kan også godt tynde det lidt mere op. Det er meget kraftfuldt, det her, så sådan til nye, spinkle planter og sådan noget, der skal man ikke bruge det. Det skal være planter, som er i gang og som er i vækst, og det skal være nogen, som kræver noget kvælstof. Med hensyn til sådan nogle bakterier, fra altså nogle kolibakterier og tarmbakterier, så vil jeg ikke bruge det her på grøntsager eller frugter, hvor det er, at det her det kan ramme de her grøntsager eller frugter, som man skal høste. Så jeg vil ikke bruge det på gulerødder eksempelvis, hvor det trækker ned omkring gulerødderne, eller rødbeder, eller på jordbærplanter, hvor der er jordbær på. Jeg bruger det til planter, hvor man simpelthen høster frugterne på planterne, og så vander jeg det her ned omkring rødderne. Jeg gør det, at jeg vander med almindelig vand først, sådan at jorden den er fugtig. Så bruger jeg noget af det her gødning, og så vander jeg lige efter med vandslangen eller vandkanden igen, for at det her gødning her, det kan trække ned, så det ikke ligger på overfladen og begynder at lugte og tiltrække fluer og sådan noget. Men det er super, super godt. Og så har jeg også fået at vide, at lad være med at bruge det for meget på tomatplanterne. Tomatplanterne de vil vokse helt vildt, og de vil ikke rigtig give nogle tomater. Det er også, at de giver nogle tomater, som ikke rigtig smager noget. Det er simpelthen for kraftfuldt til tomaterne. Men på chiliplanterne fungerer det rigtig godt. Kålplanter er det super godt, og ellers også sådan generelt til roser og sådan noget. Det er rigtig fint. Men sådan noget tørret noget her. Tilfører bare noget vand. Og så rører jeg lidt rundt i det en gang imellem, og så får det ellers lov til at stå en uges tid, før jeg begynder at gøre brug af det. Så hønsegødning, det er bare super godt. Så høns er fedt. Jeg er vild med høns. Ha' det godt derude. Masser af fred og kærlighed herfra. Hej hej.